Hej alle sammen. Vi er taget til Sverige. Med hele Mikas familie i sommerhus. Og man skulle tro, det var det bag os, men nej. Vores er ikke engang så flot her. Det her, det er vores sommerhus. Er det ikke grimt? Det er det indgang af vores Airbnb. Her står Emil og så laver morgenmad. Okay! Jeg er lige vågnet. Og her ser I Eleonora, som sidder og ser Disney+. Ej, ikke nej, ikke filmer! Her har vi reddet Emily. Du har taget ridestøvlerne på igen i dag. Emily. Og Emily, kan du forklare noget med de tag? Nej. Jeg vil gerne forklare tagrenderne. Det er fordi, der er utæt, så det regner rigtig meget her i Sverige. Så derfor så løber vandet ned i tagrenderne. Så kan man høre sådan en dejlig kildelyd, når man går igennem gangen her. Okay, her er Mika på mit værelse, og det er så rodet. Det er forfærdeligt. Prøv at se det der. Ad! Karin skal have buksevand! Karin skal have buksevand! Hvis du kan lægge mig ned, ikke? Ja. Så hvad så? Så får hun et års forbrug af After Eight. Ja. Hvis du kan lægge mig ned på 1 minut, så får du et års forbrug af After Eight. Okay, 1 minut starter. Game over. Okay, det lægger sig. Ej, hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad der foregår. Hvis, hvad er det her for noget? Jeg tror, hun blev lagt ned. Mor, det er første gang, jeg har set dig kæmpe i mit liv. Ja. Okay, Karin har vundet et års forbrug af After Eight. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Vi skal til Växjö. Vi skal til Växjö i byen og gå i butikker og genbro. Ja, og så skal vi spise burger, tror jeg. Så det er, hvad vi er på vej til. Jeg skal lige vise jer en super god sang. Jeg håber, at I kender den. 3, 2, 1 nu. Åh, nej. Ja, nu skal I synge med, hvis I kender den. Stå. Helena. Perfekt. Det er sådan lidt disrespectful, at I kender den her sang, faktisk, synes jeg. Så klask på dine lår, hvis du vil have en super sommer. 12 af de her mintchokolader. Så kind. Der er ikke ægte After Eight. Men det her, det er ikke et års forbrug. Et år skal du have flere? Ja. Ja. Yeah. Okay. Nej. Jo, sig, hvor mange du skal have, Karin. Sig, hvor mange du skal have. Sig, hvor mange du skal have. Sig, hvor mange du skal have. Stop nu. Stop nu. Stop nu. Så sig stop. Sig stop. Stop, stop, stop. Jeg har sagt stop nu. Godt. Vi går på. Du gør ikke det her. Shoppa klimasmart og bidra til en bedre miljø. Åh, jeg shopper klimasmart. Jasmin, jeg har fundet noget i din størrelse. Jeg tror, de er lidt for små. Nu skal vi lege. Mika siger stop, og det tøj, vi stopper ved, skal vi prøve på. Så vi håber, der er noget tøj, vi kan passe. Stop. Nej, om jeg må bede. Om jeg må bede. De her er faktisk overhovedet ikke slemme. Okay, lidt slemme. Stop. Emily bliver forfærdeligt. Okay. Jeg kommer til at ligne en mormor, der er kommet lige ud af cirkusshow. Stop. Nej. Nej, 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 nej. Stop. Okay, super. Lad os komme ind og prøve det på, ikke? Vi afbryder lige videoen her midt i den svenske natur. Vi har endnu en gang teamet op med Matchmasters, og den her gang har de noget mega sjovt i ærmet til jer. Vi tænker lige at tage et spil Matchmasters, mens vi lige fortæller lidt om spillet. Matchmasters er et spil, du kan spille online mod dine venner og familie, eller bare mod random mennesker fra hele verden. Damn! Matchmasters har over 10 millioner spillere, så det er altså ikke kun os, der synes, det er mega sjovt. Hey, jeg fyrer. What? Ja. Prøv at se mine booster nu. Activate! Oh, nej. Det går ud på at slå sine modstandere ved at matche flest farver og symboler på rækker for at lave fede komboer og få flest point. Oh, yeah, yeah! What? Den er god! Og det er altså mega satisfying, når det går godt. Og jeg fik et extra move! Og extra move igen. Og... Ej, hvor er det sindssygt det der. Og vi bruger booster igen! Jeg vandt! Ah! Den her gang skal vi altså finde ud af sammen med Matchmasters, hvem i Danmark, der er den bedste spiller. Derfor har Matchmasters lanceret det her race, som hedder Epic Star Race. Her skal du samle stjerner ved at spille de forskellige game modes. Lige så snart du downloader spillet og færdiggør tutorial i starten, er du med i ræset. Og så kan du begynde at kæmpe dig op ad ranglisterne. Så download Matchmasters og samle så mange stjerner du kan. Du kan downloade spillet via QR-koden, der er lige her over skærmen, eller via linket i beskrivelsen. Videre i videoen! Det der, det er virkelig løsning, det er. Hvad siger dig, Sofie? Jeg har aldrig set Emily i sådan en grøn bukser før, og den der jakke, den gør noget for hende. Jeg bukser, da der kommer sådan en lille dut. Det ligner, at du har en tissemand. Åh, nej, lad være med at kigge.
Nu er vi på en burgerrestaurant, og vi har fået en menu med burger, pommes frites og sodavand. Hvad hedder den her burgerrestaurant? Den hedder Bastard Burgers. Nej, Bastard Burgers. Nå, skal vi smage på den her sag her? Den er lille, men den er god. Tak for mad. Jasmin og jeg har simpelthen glemt sokker og underbukser til Sverige. Det er sjældent, jeg glemmer noget, for jeg har altid pakkelister. Men den her gang, der havde jeg ikke en pakkeliste, og der gik det galt. Og derfor er vi nu gået ind i H&M for at købe sokker og underbukser. Så fik vi købt noget fra H&M. Jeg kommer også til at købe nogle bukser og en trøje med. Okay, shit. Det er simpelthen løgn. Nej. Jeg har lige været i en slikbutik i 24 timer for en uge siden. Men det kan være, at de har sjovt slik. Og det kan jo være, at de har nogle lækker slik. Vi har ikke fået nok slik. Ej, jeg har lyst til at blande sådan en der spand. Syg slikbutik. Ja, det kan være, vi skal spørge, om vi kan være her i 24 timer. Det er sindssygt. Åh nej, Mika, hvad har du gang i? Nej, det er ikke noget. Nå. Det er bare lidt til aftenhyggen. Kom så, Mika. Du kan gøre det. Oh! Det er så, man gør. Vi er simpelthen taget hen til et naturreservat med familien Schultz. Og der er bare nogle store køer. Jeg fik chok. I slikbutikken købte vi Bean Boozled Challenge, fordi vi ved, at der er rigtig mange af jer derude, der har skrevet, at vi skulle lave den. Og vi har aldrig lavet den. Så nu vil jeg gerne byde velkommen til Elvira og Benjamin her i studiet. Og hvis I ikke kender Bean Boozled, så er det jo, at der er de her farver af de her jelly beans. Hvis du tager to blå, så smager den ene rigtig godt eller rigtig klam. Så skal vi bare begynde. Jeg spinder hjulet. Jeg landte på en lyserød. Den lyserøde smager enten af granatæble eller gammel bandage. Okay, og I skal nu kigge på Mika og se, om han har fået den dårlige eller den gode. 3, 2, 1. Jeg tror, det var den gode. Jeg tror også, den er god. Var den god eller dårlig? Det var granatæble. Ja, det var den gode. Nej! Et point til jer begge. Åh nej. Det var en grøn. Bussemænd eller pære? Lad os se, hvad det kan. Jeg tror, det var bussemand. Jeg tror også, det var bussemand. Ved du godt selv, hvad det er? Nej. Det er fordi, pære er fordi den har sådan lidt en frugtagtig smag, men så kom sådan lidt karamelliseret. Jeg tror, karamelliseret. Det er bussemand, og jeg har hvis det er saltet. Ja, vi gætter på bussemand. Okay, jamen jeg tror, det var bussemand. Prøv, du overhovedet kan være i tvivl. Det kan man godt med bussemand og pære, føler jeg. Det kan man godt med bussemand og pære. Du kender smagen på bussemand. Det kan man godt, nej. Jeg tror lige mig og Elvira fik et point. Ja. Okay, er vi klar derude? Yes. Det blev en buttered popcorn, smør popcorn eller rotten egg. Jeg vil sige, buttered popcorn er luksus. Rotten egg, endnu mere luksus. Skål. Lad os se, hvad det kan. Jeg tror, det er den gode buttered popcorn. Jeg tror, det er den gode. Giv mig den der stik på dem. Det var det rigtigt? Mm-hmm. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle fake det, men jeg ved ikke, om man må fake det. Jeg prøver igen. Fødselsdagskage eller en beskidt opvaskemaskine? 1, 2, 3. Du smilte. Du fik bare smilet lige med det samme, du skulle smage. Ej, det gider jeg ikke, det her. Ej, var den så klam? Den lugter klam. Den smagte ikke af beskidt opvaskemaskine. Den smager af opvasketab. Den smager sådan noget sæbe og... Jeg ved ikke, der hvor I skal sidde. Toasted marshmallow, det er skumfidus eller en sick crab. Stinkedyr. En protosik. Jeg tror, det er den gode. Ej, jeg siger stinkbank, bare så vi siger noget forskelligt. Jeg tror, det smager skumfidus. Han siger den gode, jeg siger den dårlige. Hvad hvis jeg siger, jeg ikke er helt sikker? Ej, nu stopper du. Jeg tror, det var skumfidus. Det var skumfidusen. Vil du få de ellers stinkende sokker? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror bare, hun skal tage videre på den. Og nu slutter den. Det var hurtigt, du slutter den. Jeg tror, den var god. Nej, jeg tror faktisk, den var dårlig. Og så overspiller den. Ja, ja. Med vilje. Den var ikke dårlig, den var fuldkommen hæslig. Ja. og den smagte ikke af stinkende sukker, den smagte af kloak og død fisk. Jeg tror, at du var den død fisk. Du var jordbær eller død fisk, den du valgte. Det er løgn. Det her det er enten cappuccino eller lever. Okay, 3, 2, 1. Nej, jeg har den igen. Hvorfor har I den alle sammen? Brækkede du dig lige dybt seriøst? Det er det klamme sammen, sådan at sige. Fik du også en klamme? Ja, men altså sådan, man kan sagtens, den er klam, men man kan sagtens spise den. Så stod jeg på toilettet, og så var sådan, nu vil jeg prøve at mærke, hvordan det føles at tisse i bukserne. Hvad siger du? Og jeg var lille, og så tissede jeg i bukserne, for at bare skifte min underbukser. Det var også det, jeg gjorde, ja, på toilettet. Like videoen, hvis du nogensinde har skidt eller tisset i underbukserne.
Det er dagen efter. Vi sidder i bilen, og vi har jo nogle ting fra slikbutikken i går. Og vi skal lige lave en lille disclaimer her, fordi vores sidste video var jo 24 timer i en slikbutik, og der lavede vi ikke andet end at spise slik. Og nu spiser vi slik igen. Jeg vil også lige hurtigt sige, at jeg tror, at vores kanal i øjeblikket, den handler lidt for meget om taste test og slik, så vi skal lige træde lidt væk fra det efter det, efter det her, efter det. Hvad prøver du at sige det? Jeg vil bare sige, at vi skal lige holde en pause fra slik. Ja, men ikke lige nu, fordi vi skal taste test ting. Og jeg tænker, at vi starter med den her. Eleonora, du kan præsentere Dr. Sour Ropes. Og det er noget jordbær noget. Åh, oh, det ser sygt lækkert ud. Det er bare sådan en pink stang. Ej, der er pulver. Nej! Ej, hvor lækkert. Åh, oh, det smager godt. Jeg synes, det er surt. Nej, det smager så godt. Nej, det er for surt til mig. Du kan godt være lidt sødere. Nej, hvor? Det er lidt for surt. Er vi enige? Nej. Vi synes, det er for surt. Nej. Nej. Det næste, vi skal smage, er Takis, og de er blå. Prøv lige at se, hvordan de ser ud. 3, 2, 1. Den er sådan lidt sur og også lidt stærk. Den er faktisk meget lækker. Nej, ubehagelig chips. Ja. Hvad? Ja. Den er sådan ubehagelig. Men jeg ikke lyst til, jeg føler, at jeg får sådan ondt i maven, når jeg spiser den her. Okay, Eleonora, det her det er en mega yummy. Nej, nej, nej. Det er sådan noget, jeg vil elske, hvis jeg var mindre. Altså, jeg elsker det stadig. Ej. Det er en vingummi. Ej, det var sådan en slice. Nej. Det smager æble, der er overmodende. Ja! Helt færdig æble, der har været. Ja. Ej, hvor er det klamt. Og man bliver helt fedtet. Det er ikke slik, det der. Kom. Tag en bid, mor. Ah. Okay, det er kæmpe vingummi. Det er jo totalt Eleonora slik, det der. Ej, du spurgte ikke engang. Du tog bare en tur. Hvad er det der? Hvordan gør man? Det ligner både vand med nogle øjne tunge. Det smager også lækkert. Det kunne muligt være sundt, det her. Og det er hårdt. Det smager maling. Smager. Velkommen til familien Schultz. Hopper i vandet. Det er mere, jeg starter med en salto. Jeg tror, jeg har mistet min livsesring. Nej. Er du seriøst? Nej. For real? Ej, det mener du seriøst. Hvor? Her? Jeg har mistet min livsesring. Jeg pullede ved den under vandet. Jeg mener ej, det. Ej, du mener det ikke. Jeg mener det. I har ikke nogen dykkerbriller. Ej, prøv lige at kigge. Prøv lige at lægge den dernede overhovedet. Mener du det? Ja, jeg mener det. Jo, giv det, altså, giv det en chance eller eller andet. Det er fordi, jeg piller i dig så. Vi kan jo godt lige kigge alligevel. Prøv lige at dykke efter den, Mika. I det mindste. Ej, er du sikker på, du ikke har lagt den oppe? Ja, jeg pillede ved den i vandet. Det er lige så snart man rører sandet, så synker den i. Er det det? Ej, er det seriøst? Det finder du ikke, det der. Okay, skal jeg bare lige få at tage det i mig og lige skrave bunden? Jo, for det. Ej, hvor er det seriøst dumt. Man kigger lige først, inden du gør det. Det er så smidt svært. Ja, det er bare, nej, det er bare skide dumt, at jeg overhovedet piller ved den. Nej, det kan du ikke vide, jo. Seriøst, så typisk, Mika. Jeg kan ikke engang tage det seriøst. Nej, det kan jeg ikke. Det er så typisk dig. Jeg kan bare ikke nå hele bunden. Jeg tror hele vejen hen, hele vejen tilbage. Må jeg miste min hvilesesring? Jeg har mistet min hvilesesring. Nej! Jo. Ja. Ej, oh my dear. Jeg går op igen. Ej, kig lige efter. Ej, jeg du mener, du har ikke engang givet... Du kan ikke finde den i det der vand. Du har ikke engang... Jeg føler ikke engang, du har givet den en chance. Alle andre har kigget. Så vi lige gå op og købe nogle dyrebriller. Det er den værste slut på den her ferie. Fuldstændig. Ej, hvor det ses. Åh, ses min. Prøv at vende. Hvad er det, du har på fingeren? Jeg vidste, jeg vidste, jeg vidste. Men hvad så det her for en ring? Jeg har lige dykket for en meters skyld. Jeg vil lige have den igen. Ej, hvor er det dumt. Godt spillet. Jeg var virkelig sådan, okay, Shaz, hun er eddikesur lige nu. Jeg kunne bare mærke sådan der, sådan passiv-aggressiv. En eller anden dag, så sker den forfærdelig, så der er ingen, der tror på det. Jeg har min hvilesesring! Vi er simpelthen kommet hjem til Danmark her i vores hus igen. Og vi vil bare sige tusind tak, fordi I fulgte med i den her video. Det var rigtig hyggeligt at være i familie sammen med Mikas Sverige. Hvad? Hvad? I Sverige sammen med Mikas familie. De reagerede sjovt på pranken. De fik lidt hjertebanken, og ja. De var virkelig ved at svede over den prank. De synes, det var godt skuespil. Ja.
Husk at downloade Matchmaster, så du simpelthen kan være med i Epic Star Race. Så kan du samle en masse stjerner og vinde op til 7.500 coins, hvis du rammer førstepladsen. Download spillet via QR-koden her over skærmen eller via linket i beskrivelsen. Og så ses vi bare på søndag kl. 10. Hej hej! Hej.